analysieren. Så har du lidt for begge der. Det er det, jeg mener. Så ligger jeg sådan, vi kører 32 derude og 56. Ja, og så kan du booste den lidt i farve, hvis du vil have lidt mere. Eller du kan desaturere den, hvis du gerne vil... Og så... Fordi de er så gode, så bliver vi nødt til at putte nogle enheder i, som man kan købe, for så kan jeg ikke sælge højtalerne. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne lave til et højtaler og sælge. Det er da fedt. Det er ligegyldigt, om det er jern, eller om jeg skal sy en kjole til en dame eller et eller andet. Det er jeg også ligeglad med. Jeg har en kvart, der er en pancake. Ja. Ja, lad os få en pancake.